er død. Ja. Ja, får vi. Nå, okay. Nå, okay. Ja. Ej, kom, papirpenge. Hvad sker der, Niels? Nå, kom ind på det her. Der er rigtig dejligt lortet. Nå, fanden vel. Hvad er det? Hvad er Arne, du ved? Hvad? Arne, du ved jo. Hvad er Arne, du ved? Nej, den er ikke fået op. Ja. Så jeg siger mere. Og jeg vækkede jo. Jeg skulle lave for en gang sådan lidt. Ja, Jeg ved fandme ikke, hvad hun gad over. nej, det fatter jeg fandme heller ikke. Kun og mig, vi tog det. Nej, det var meget dårligt. Og det var ikke til forvognet til studiet heller sådan. Det ligger da meget godt, men altså, på bygningen og så, det var fandme Det er kun penge. ja, det er det jo. Nu er ham, du ved, hendes, ikke kæreste. Ja. Ivan, ham der Ja. har Kolding. Ja, revisor. Ja. Nå, det er ham. Det var sgu da ikke. Sæt over, trækker. Gik der i det, ikke? Det er ham, ja. Han er jo god til penge. Tror du, det er batteriet, der gik i lige, eller hvad? Har du det? Ja. Så hun har lidt svært på det folk. Ja. Der er lige for Hun er meget. speciel. Ja, Ja. du kunne godt sammen med. Hej. Ja, det kunne jeg så, fordi jeg gik jo alene dernede. Ja, men ja, det var fordi jeg var fandme på for sig. Nej, det skal man også. Jeg tror, man får svært. Ja, det gamle senile ting, hvordan det skal kramme dig. Hun går jo til at gøre sig lidt af, liksom. Ja. Nej, jeg ved ikke, jeg tager penge den sæson, der støtte i køb. Nå, okay. Ja, køb. Ja. Det er overalt, så bog jeg jo penge. Nå, ja. Ja. Så skal jeg videre til Sønderjylland. Ja. Sønder. Ja. Så går jeg lige over og smugle som bundan. Ja, det er klart. Nej, Må man ikke? det glemte jeg altså. Ja. Det har jeg heller aldrig vidst, at man ikke mødte det. Nej, det vidste jeg. Nej. Det er jo så sjældent, vi kommer ud, jo. Altså, jeg på ved næste der. Så er en kammerat, så kører vi. Han har sådan en stor kastbil med sæde. Kører vi. Så tog om ugen. Så er vi nede og hente øl og vand. Ja. Nej, skarpbier, det gør vi kun til Dødsborg. Ja. Og så slægte jeg væk. Hvor mange ton slægte og Nej. Så må jeg stå på det. Ja. Det er bare, der var ikke de andre, der kunne være noget. Ja, det er kraften mit. Altså, om det var batteriet, der var eksploderet, hvad fanden det var? Nej, det er noget, man også. Det har jeg på videoen nu. Nu skal jeg drille. Ja. Ja. Hvad får du hjælp på? Ja. Men det kunne I komme ud af. Prinsessen. I komme ud af. Og 2,2 kunne du få den i. 6 cylinder. Okay, også. Volvo Amazon 69. Og så har vi losesmeden, eller har været Ole Skov på MG C, står der så. 69. Jeg ved ikke, hvad de bogstaverne betyder, men det kan være, jeg lærer engang.
Der er forskellige sjove opgaver. Altså, det er meget sjovt. Ja. Så man så lige stod og diskutere, hvem fanden skal nu lave den opgave. Ja. Ikke gruppearbejde. Jamen, hvis I har lyst til, så kører vi bare. Så har vi Jørgen Vest i en Thunderbird. Thunderbird på 69. Hej fedt, det hører. Og Johannes Andersen, Peter Sag. Ja. Hvad? Han er på vandvognen. Masser. Så. Så har vi Bente Jacobsen.